altid om, og velkommen til den her video, som i dag er sponsoreret og betalt af Foreo. Det her det bliver i dag en hudpleje-video. Jeg synes, hudpleje er super, super vigtigt, også fordi jeg får rigtig, rigtig mange spørgsmål generelt omkring, hvordan jeg holder min hud så pæn, hvorfor jeg ikke har nogen bumser, og hvad der sker og sådan nogle ting. For det første, så tror jeg, at jeg ikke har særlig mange bumser, og ikke har særlig meget uren hud, fordi at hverken mine forældre, eller mine bedsteforældre, eller noget af den stil, har haft særlig uren hud. Jeg tror, det er sådan meget genetisk sådan nogle ting med uren hud. Jeg har lavet en video før for Foreo, hvor jeg også blandt andet har brugt den her bare i en lyserød farve. Den her gang har jeg fået en gul farve, hvilket er min yndlingsfarve, så det er mega perfekt. Den her video her laver jeg på grund af, at Foreo, de holder nogle rigtig, rigtig fede tilbud nu her i forbindelse med Black Friday. Så vi skal simpelthen lave en hudplejevideo i dag, og det bliver en 2-minute skincare challenge. Det er simpelthen noget, som Foreo, de har udfordret mig til, som jeg synes var super sjovt. Nogle gange kan jeg godt tage sløs med min egen hudplejerutine, fordi jeg nogle gange synes, at det er sådan lidt, så bruger man et kvarter hver dag eller en halv time hver dag på at gøre sin hud pæn og sådan nogle ting. Nu er de simpelthen udfordret mig til, at jeg skal gøre det på 2 minutter. Så jeg tænker, at hvis man kan gøre det her på 2 minutter, så vil det være nemmere for mig, hvis jeg ved, at jeg kan gøre det her på 2 minutter. Så også for at vise jer derude i hudpleje, det kan faktisk godt være nemt. Det behøver ikke være noget særligt svært. Foreo, de holder simpelthen Black Friday ved, at man kan få 25% rabat på de her 3 produkter, som jeg har her. De 3 produkter, som det er deres Luna Mini 2, deres Isa Hybrid og deres Espada, tror jeg, den hedder. Den kan man simpelthen få rabat på med den her rabatkode, som jeg har, som hedder Brian25, som simpelthen giver 25% rabat af. Jeg skriver det selvfølgelig her på skærmen, og det står også ned i beskrivelsesboksen, samt alle links til, hvordan I kan få rabatkoderne og sådan nogle forskellige ting, og hvordan I kommer ind på Foreos hjemmeside. Rabatkoden den gælder fra den 23. til den 29. november, så jeg har rimelig god tid til at gøre det. Inden vi går i gang med den her 2-minute skincare challenge, så tænker jeg simpelthen, at jeg lige vil forklare lidt om produkterne. Jeg har faktisk først de her to her, som er deres Foreo Day and Night Cleanser, som simpelthen bare er sådan nogle små cleanser, som man kan købe med. Så har jeg den her lille fætter her, som simpelthen ser sådan her ud. Når du tænder for den, så blinker den lige med noget lys hernede i bunden. Hvis jeg nu siger, at jeg gerne vil til at fjerne nogle urenheder her omkring, så sætter jeg den til her, så kan I se, at der er sådan noget rødt, der kommer på min hud måske. Jeg ved ikke, om I kan finde den mere, så sætter den bare tæt på, og så går den selv i gang. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Og så lige snart jeg fjerner den fra min hud, så stopper den så igen. Så den går selv i gang, hvis sådan, at den kan mærke, at okay, det her skal gå i gang rigtigt. Den starter her, når jeg sætter den på. Stopper, når jeg tager den af, fordi den finder sådan selv, hvordan den sådan skal starte. Og den her, den gør, det er simpelthen, at den bekæmper akne. Nu ved jeg godt, jeg har ikke rigtig noget akne, eller jeg har ikke noget akne. Men den kan simpelthen bekæmpe akne via lysteknologi. Og hvis man ikke har akne, så kan man også stadigvæk godt bruge den her, fordi den nemlig også bare generelt er med til at fjerne dine urenheder, også fra f.eks. hudorme og bumser. Via den her lysteknologi, så hjælper den simpelthen med sådan på en eller anden måde at hele din hud. Og så har jeg så den her Luna Mini 2, som er sindssygt nice. Jeg er mega glad for den, jeg har allerede. Men jeg er endnu glad for, at jeg har fået den i gul nu. Den har både en side her, hvor den har nogle lidt mindre sådan rubbe-agtige ting her, og så har den en side bagpå her, hvor der er lidt større nogen. Og så tænder man i bare på den her. Og så ved jeg ikke, om I kan høre, om den er gået i gang nu, men det er den. Den her, den passer simpelthen til alle hudtyper, og er sindssygt god til bare at bruge med sine cleanser. For eksempel den her day cleanser her, det er det, jeg tænker mig at gøre i dag, og det er også gør normalt. Den er i hvert fald bare rigtig god til sådan at få cleanser og exfoliater og sådan noget ind i huden, hvilket jeg det er det, jeg normalt og primært bruger den til. Foreo, de anbefaler, at man bruger cirka 1 minut af dagen på den her. Så det er 1 minut, der allerede er taget mine 2 minutter, så skal jeg simpelthen bruge 30 sekunder på de her to her. Så det bliver en udfordring, kan man sige, men jeg skal nok prøve at forsøge alt, hvad jeg kan. Det fede ved den her, det er også bare, at den er rigtig, rigtig god til sådan at rense alt af de danske, hvad man kan sige. Hvis du har nogle make-up-rester siddende, så skal den nok fjerne det for dig og sådan nogle ting. Det er vildt lækkert. En ting, jeg tit struggler med, det er netop make-up-rester, fordi det er bare ikke lige altid med make-up-fjerne, den får det hele væk. Sidst men ikke mindst, så har vi simpelthen også den her tandbørste her. Den har jeg faktisk også prøvet en gang før. Det der med den tandbørste her, den er virkelig, virkelig spøjs, men den er mega god faktisk. Den er rigtig, rigtig god til at fjerne en masse plak på ens tænder, og eftersom jeg har haft bøjle, så har jeg haft nogle lidt skadede tænder, fordi jeg engang havde en vane med at drikke lidt for meget sodavand, og desværre har jeg stadigvæk. Jeg er desværre en lille smule afhængig af sodavand, og det har ødelagt mine tænder lidt, så det er jeg rigtig ked af. Men det hjælper den her tandbørste mig ret meget med faktisk, fordi den er rigtig god til at gå ind og fjerne og sådan rense ordentligt, også fordi den har nogle, den er nemlig lavet silikone herude, men så har den også, I ved, et normalt tandbørstehoved indeni. I hvert fald lige fornemme her, hvordan den ser ud, og den er super god til at få fat i alle tænderne, eller hvad man nu lige siger. Men nu har jeg snakket en lille smule omkring alle de her produkter her. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med den her skincare challenge. 2 minute skincare challenge, som den jo hedder. Fordi det bliver godt nok interessant, det her. Så jeg finder lige timeren her på mit ur, og sætter den til, at den skal have 2 minutter. Den har vi her nu. Det her er faktisk virkelig nøjeren. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes, det er lidt det. Jeg tænker egentlig bare, at 2 minutter starter fra nu. Så nu skal jeg bare lige have den her i gang. Find. Så yes. Den her, den bruger jeg måske cirka 30 sekunder på. Jeg bruger den bare lige her, hvor jeg føler, at jeg har lidt urenheder her på min kind. Og herover på min kind også. Og så har jeg lidt på næsen også her, fordi der har jeg selvfølgelig en masse hud om, så der bruger jeg den også lige lidt. Og på den anden side af næsen også. Åh nej, jeg har 1 minut og 40 tilbage nu. Sådan der. Og hernede på hagen, der har jeg også lidt et problem med bumser engang imellem. Ja, og heroppe i panden har jeg også lidt problem engang imellem. Sådan. Det burde være godt. Yes, super. Vi skal videre til næste. Det er Luna Mini. Vi skal skynde os. Ej, nej. Jeg har ikke åbnet den her nu. Day cleanser. Ui, du skal ud her. Yes, du skal på her. Yes, super godt. Sindssygt godt. Jeg skulle faktisk have brugt en håndvask til det her, men det har jeg ikke lige. Så nu må jeg bare lige køre den på hurtigt. Den skal skummes godt ind i min hud, den her. Det kommer til at blive et problem. Meget tid er tilbage. Jeg har 1 minut tilbage nu. Okay. Åh nej.
Åh nej, jeg kommer så meget ikke til at bruge et minut på det her. Det kan jeg godt mærke. Jeg bliver nødt til lige at gøre sådan her nu. Ja, yes, super sådan. Ej, jeg fik det i håret. Åh nej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tæller, men det gør jeg. Jeg føler, at jeg får mega meget nøje over det her. Jeg skal jo også kunne nå at skylde det af. Det når jeg jo. Jeg har kun 30 sekunder tilbage. Jeg bruger lige bagsiden lidt også. Sådan, færdig. Færdig. Tandbørste. Jeg har tandbørste med. Godt. Så, tandbørste. Du skal ud. Så, yes, har vi tandbørste på? Vand? Nej. Ej, jeg kan godt gå den her samtidig med. Ej, gør det. Nej. Jeg kan ikke tænde på den. Sådan der. Så. Nej. Okay, altså, jeg nåede da bare min tænder, kan man sige. Jamen altså, jeg nåede at få brugt den her, og jeg nåede at få brugt den her også. Jeg ved ikke, om jeg brugte den i en minut, men cirka. Og så nåede jeg også at få børstet mine tænder, så. Jeg vil sige, at jeg har gennemført den her 2-minute skincare challenge rimelig godt. Rimelig effektivt også, at jeg kunne både børste tænder og bruge Luna Mini 2 samtidig. Men jeg håber sindssygt meget, at finde ud af den her video, og jeg synes, at jeg klarede mig okay. Skriv det gerne ned i kommentaren, og husk at abonnere og trykke på klokken, så I er informeret omkring, hvornår jeg uploader en ny video. Husk at abonnere på min second kanal også. Der kommer rigtig, rigtig snart nogle Paris-vlogs op også, og det bliver mega fedt. Jeg ved godt, at den har siddet en lille bitte smule stille nu her, men det er simpelthen fordi, at jeg har haft nogle ting, der lige har været lidt vigtigere end det. Og det er rigtig, rigtig nederen, når jeg sagde, at jeg ikke ville lade den stå stille, men det er simpelthen fordi, at der kommer nogle gange nogle uventede ting i livet, som man ikke lige kan forudse. Men så håber jeg sindssygt meget på den her video. Husk at give den et like, husk at smide en masse kommentarer, en masse kærlighed, og så bare husk, at jeg elsker jer sindssygt højt, og ses i næste video. Hej!